Francisco Benedetti. Jeg lægger link i beskrivelsen, så jeg skal ikke. Jeg skal ind til byen sammen med ham og Christian. Så. Vi sidder lige i bussen. Vi skal Okay, vi skal op. Hurra! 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 Lagash! Jeg er lige kommet hjem fra hos Inutia. Klokken er 45, så jeg skal snart redigere. Kvarter, så. Ses. Og vel, subscribe like, og ses i næste video!